Navisafe har lavet den her dækslygte til kajakker, som jeg vil fortælle dig om i videoen her. Så dækslygten er beregnet til markeringslys, når du ror i mørke, og den her udgave af dækslygten, den har nogle fordele, som er værd at hæfte sig ved. For det første, så er den temmelig kompakt. Den fylder ikke ret meget, heller ikke når du har den pakket væk og ikke bruger den. Og det betyder rimelig meget, når du skal have den med på dagstur, som fortsætter over i natroning. Den er regulerbar i lysstyrken, så når du trykker knappen i toppen her, så tænder alle lysdioderne på den. Et lille tryk videre, så begynder den at blinke, og derfra så har den en mode, hvor den lyser med 2/3 lysstyrke i den ene halvdel af lysdioderne rundt her. En anden, hvor den lyser med cirka 1/3 styrke, og en, hvor 4 lysdioder ud af hele ringen er tændt. Den lavere lysstyrke er med til at gøre, at lygten ikke blænder så meget, og den er også med til selvfølgelig at spare batteri. På fuld lysstyrke, der har du stadigvæk mere end rigeligt til en hel nat i batterierne her. Lyser mellem 10 og 15 timer på et sæt batterier. Navisafe her, den kommer med forskellige monteringsmuligheder. Den her udgave af lygten, den er lavet med en sugekop, så du kan montere den på dækket af en glasfiberkajak eller en plastikkajak, hvor overfladen er glat plastik. Hvis du har en overflade på kajakken, der krummer, så følger der sådan et lille monteringsbeslag her med, hvor den ene side er flad, der kan lygten sidde med sin sugekop, og den anden side, den er krummet, og der kan du altså klistre den fast med dobbeltklæbende tape her, ovenpå et sted på din kajak, der krummer. Så der er masser af monteringsmuligheder. Lygten her, den er sat på sugekoppen med et beslag, som også passer til GoPro-kameraer. Så hvis du er en af dem, der har et GoPro-kamera med på din tur, så kan du altså bruge sugekoppen til lygten om natten og til GoPro-kameraet om dagen. Sammen med lygten, der følger en transportpose med, som giver mulighed for at pakke lygten væk og beskytte den. Den er sådan lavet i noget blød neopren. Og det bliver altså størrelsen på lygten her, når den er pakket sammen, lige til at pakke i din oppakning og tage med på tur. En anden anvendelsesmulighed for den her lygte kan jo også være, at du bruger den til arbejdslys i dit telt om aftenen, fordi den spreder lyset temmelig godt. Så det handler om at finde flere funktioner til grejet. Så hvis du er på udkig efter et dækslys, du kan bruge til natsejlads, så er Navisafe helt klart værd at kigge på. Det gode ved den her lygte, det er som sagt, den er justerbar, den er robust, og så er den monteret med sugekop på dækket af plastikkajakker med glat overflade og på dækket af glasfiberkajakker.